du på? Skal det? Vi er taget på E-ånden i dag. Det er vi. Vi skal ud og spille en lille smule discgolf. Der er kommet et nyt hullet herop. Nyt hullet? Eller det er det gamle hullet, men fordi hullet 7 er nedlagt, så får vi lov at spille det igen. Så det er en fornøjelse. Bernhard kaster ikke noget baghånd i dag. Så alt baghånd kommer til at ligge hos Kenny her. Men skal vi ikke bare prøve at smække en dernede af? Jo. Så tager vi den derfra. En gas. Det var ikke så langt. Nej. Det er bare ikke et forhåndshold, det her overhovedet. To for 10, ikke? To for 10? Ja. Altid to for 10. Kom ind. Ved den første. Den er god. Godt kast, Bernd. Let's go. Godt kast. Det var fedt. Jamen, lad os gå ned og se, hvad vi har. Kom ind nu. Det er så det værste, når man er ude at spille. Kenny, hvor tror du den første landede henne? Det så jeg ikke engang. Den røg et godt stykke derudad, tror jeg. Glæden ved discgolf, det er, når man kaster disk væk. Den ligger lige herovre. Nå, luksus. Nej. Det er et tab-in par. Birdie, birdie. Det var nice. Ej, det var også et heldigt kast. Alt er et forhåndshold. Det er det i hvert fald nu, når jeg ikke kan kaste andet. Ja, godt bare. Godt bare. Hul 1, men det er så hul 2 for os. 105 meter lige dernede i midten. Ej, ikke nok turn. No. Så er den inde i busken? Ingen birdies på den her hole. Birdie Bernie kalder de imod i byen. Hvorhenne? Jeg har taget min birdie-trøje på. En masse små pipfugle på. En lille fugle der, en lille fugle. Det er min små birdies. Den virker ikke på det hul her, åbenbart. 100 meter måske er lige maksgrænsen for en forhånd for mig. Men altså, jeg kan da mærke, nu har jeg spillet forhånd kun i lidt over en uge på grund af min arm. Og jeg kan da mærke den udvikling, det har taget allerede. Det er bare et bevis på, at det er øvelse at gøre mester. Lige der. Hvor bliver den høj og dårlig. Et pot. Godt bud. Bunk. En ting, når man er skadet i albuen, så påvirker det også dit pot, så jeg kan ikke få det igennem helt, så det bliver sådan noget underligt. Næsten sådan noget gannembøger-agtigt. Så det er lidt en udfordring. Men vi arbejder. Jeg har ikke nogen undskyldning, jeg er bare dårlig. Hul 3, 140-50 meter. 160. Mandagen er væk nu, det er ret lækkert, fordi der var alligevel ikke rigtig i spil. Så det er bare om at komme op og ligge på stien. Det var en ramt træd. Ja, den døde træd. Det er fint nok. Det er fint. Tænker jeg at prøve på Boss SS'en og se om den kan tøne lidt over. Okay. Jeg synes bare forhånden, det der grantræ, det står mega meget i vejen for mig. Nej, den fik for meget. Ja, det er fint, det er bare. Hvad er det, 16-17 meter eller sådan noget? Ja. Sæt. Græs er lidt vådt herude, men det er fandme lækkert vejr. Seriøst? Vi potter fandme godt i dag. Seriøst? Må jeg ikke om så lære det? Bare ligge op. Og det er ikke engang løgn. Det er bare at ligge op halvdelen af gangen. Ja, lige præcis. Kurven. 127 meter. Bare lige ud. Ned igennem alle træerne. Og så ned til en forhøjet kurv. Det bliver spændende. Nå, kender. Det går ikke så godt. Hvad gør man her med forhånd? Det aner jeg ikke. Det jeg altid kørte i gamle dage. Ja. Sigt mod det der høje træ. Ja. Eller det der runde
grønne. Og så bare flat. Med en overstabil? Ja, fordi så kommer den ind og ligger inde på landing zone. Er det sådan noget fairway distance? Tarnax måske? Tarnax. Ja. Det er for meget. Er det for meget? Ja, du kommer stadig til at have noget. Kig ud. Den kunne godt være heldig. Vi ligger lige oven i hinanden, ja. Ej, jeg gad godt have en bounce approach den her. Så god ud. Flot kast, Kenny. Det hjælper ikke noget, når man kaster i jorden. Det var tæt på. Fint, det burde være et par. Kom godt. God birdie. Så er du også på on the board. Plus en ligger vi begge to, så. Det er jo det, man helt vildt gerne vil ligge, når man når her. Så ved man, at man har gang i en virkelig god runde. Præcis. Hold 4, 97 meter. Man skal bare lige op, og så skal man helst have noget, der enten turner ind igennem træerne, eller skipper. Og så ligger kurven lige 50 meter inden til højre. Så det burde være lige til. Træerne tager altid en eller anden disk. Det er en nem birdie, men det er også en nem bogey. Og det var det, vi talte om, så bliver det til en hurtig bogey. Fuck dig, du griner egentlig. Det er lidt sjovt, når man rammer festivalen. Okay, det er karma. Du griner også nu. Ja, jeg siger ikke noget. Ja. Kommer omkring 12 meter fra første kast. Det er sgu meget godt. Går for nukeskibet. Yep. Ja, så perfekt. Så skal jeg bare gøre det samme. Det er okay. Jeg er vel ikke cut over for det træ der. Jeg føler ikke rigtig, at jeg kunne komme tættere ind, desværre. Ej, hvorfor kommer det så ødeligt ud? Nå, bogey til mig. Fornuftigt, Kenny. Det var det, vi snakker om. Bare læg op. Er det en dubline? Jeg vil gerne bare se, om jeg kan komme op og ned. Jeg tror bare, jeg skal udenom den der vej. Ah, det er fint, Bern. Ja, fint bare. Nemt. Ja, en bogey mere. Det er luksus. Ja. Hul 5, 56 meter. Par 3. Kurven er lige dernede. Vi prøver med en zone O også i dag. Miss. Gå i. Jeg tror, den er en meter kort måske. Ja. Flip lidt. Hvis jeg tager den hvide zone, havde det været rigtig godt. Nå, kom på. Kom på. Godt putt, man. Tak. Nå, hul nummer 6, 79 meter. Lige ud, lidt op ad bak. Det burde være til at få, jeg blev ønsket, at kunne kaste baghånd. Men det tror jeg også, jeg har sagt nok nu. Kenny, du er boksen efter en flot birdie. Flip lidt. Flip. Næh. Det er et par. Flot bomb. No. Det er fint. Passion skulle lige have poppet lidt mere. Var det passion? Ja. Så undrer den mig faktisk ikke flippet med. Jeg tror, det er fordi, jeg kaster den lidt op. Næ. Ja. 5 kroner i bødekassen. Jeg vidste bare, den var lavet ud af hånden, den der. Nu vil jeg godt sådan have en birdie igen. Jeg har ikke fået en side hul 1. Munden kommer man ned til hul 8, Kenny, ved du det? Nå, gud, får vi bare gå videre her. Jeg tror, der kommer en pil der nu. Okay. Ja. Det er en vognvenlig sti, den her. Hul 8, 105 meter. Du bare gerne ned, og så lader du fade ind. Det er fint. Åh, siger jeg lige den til duk. Nice'ede den lige.
Ej, hold den nu lidt længere. Det er fint. I'll take it. Absolutely packed. Flot bad up. Tak. God bird, man. Birdie, birdie. Det var på tide. Så er du på under par for første gang? Det tog mig også kun 8 huller. Seriøst, alle de der, vi kommer til nu, hul 9, 10, 11, 12, er bare fucking baghåndshuller alle sammen. Altså, Eon generelt er bare en baghåndsbane, primært. Man kan sige, det hul nu faktisk, hvis man først lærer den rigtige vinkel og den rigtige kraft at kaste med forhånden. Ja. Så er det et genialt forhåndshul. For den der den lange push altså på første kastet. Hvis man først får ramt den ordentligt, så kommer den op på stien og lig, ikke? Hul 9, 141 meter. Par 4. Så skal bare lige igennem. Det er et ret svært gap. Jeg vil gå så langt, som at sige, for mig er det det sværeste hul på banen. Men lad os se, om vi ikke kan komme op og lig. Kig ud. Kig ud. Næh. Den er god, den der. Nej. Den havde været god, hvis træet havde været fældet. Jo. Så man vil gerne op til stien og lægge. Der er en sti lige herovre. På første kastet. Den på 4. Åh, ærgerligt træ. Nå, den ligger okay. Kom. Åh. Det var tæt på at være rigtig god. Jeg har bare intet runner på hende. Man kan sige det på den måde, det kunne have været meget værre. Det kunne det. Skal jeg gå igennem, eller skal jeg gå høj, Annie, Kenny? Du kan godt gå høj, Annie. Ja, tror du ikke? Og så skal den ikke for langt. Åh, den kom ikke rigtig tilbage. Nej. Nå, jeg ligger bare lige bag det træ her. Nå, bare det. Det er ikke rigtig godt noget af det her. Irriterende, mand. Nå, en bogey mere. Næh. Som vi altid siger, jeg tror aldrig nogensinde, vi har spillet en god runde på film. Åh, det var tæt på at spille ud, mand. Hold 10. Det går ikke super godt. Frontline færdig. Men 76 meter, par 3. Kuglen er helt nede nede. Kom igennem. Duk. Nej. Hold den nu lidt. Hvis jeg bare committer til vinklen, så er den perfekt, mand. Det her, som måske bliver set som et af de huller på banen, hvor man virkelig skal hente et stroke, der får vi begge to nok også par. Forhåbentlig. Jeg vil sige, det er nogle ret gode throw-ins, hvis vi... Hvis vi får en birdie? Ja. Ja. Altså, man må også sige, at man kan ikke spille lige godt hver gang, og vi er ude og hygge os. Og solen skinner. Den får ikke nok. Det er pot. Det er ikke så fedt der. Jeg tror godt, jeg kan jump den. Det var sgu et lille budbørn. Det var faktisk ikke langt fra. Det er tilfreds med. Nej. Det havde været her sejt. Hul 11, 120 meter. Op til hjørnet til venstre. Jeg skal bare op og have noget, der ligger åbent. Så det var ikke særlig godt. Ikke lige så dårligt som Martins lyd til DM sidste år. Så det kan jeg tage med. Roast going. Jeg lå seriøst helt derude. Det er det dårligste kick, jeg nogensinde har set. Fornuftigt, Kenny. Kom forbi. Ja, det gør den. Money. Så målet er vel stadig bare at komme op til hjørnet, så. You got this. Hvad kaster du? Undertaker. Forhånd? Ja, det tænkte jeg at prøve. Okay. Bare husk, ikke opad, fremad. Rundt om træet. Og ind. Det er fint. Også lidt heldigt. Jeg vil helt sikkert venstre om det tøj. Ja.
Prøver du at kopiere min linje, eller hvad? Spiser taber til morgenmad. Jeg er far. Godt pot. Nu må man bare se ud af hånden, den var fandme god den der. Godt pot, man. Jeg troede, du skulle have to stroke på det der. Ja. Man vil måske gerne lægge minus. En 5-6 stykker eller sådan noget, men altså. Det er live. Nå, hul. 12. 125 meter. På 4. Endnu et baghåndshul, så man lige skal prøve at næle med forhånd. Så det bare kommer så langt deroppe af, og så ser man har et kast til kurven derfra. Den fik godt nok meget. Den er lækker. Forhåbentlig. Ja, tak, Kenny. Yes. My man. Der er et par gode kast i dag. I'll get to the job. Det er godt at have sådan en stærk mand med til at bære sine ting. Kenny, tager du min vogn også? Nå, hvis jeg bare gør det præcis samme kast en gang mere, Kenny. Jeg synes, du skal prøve. Jeg er bange for træet. Jeg er bange for træet. Ah, men det der, når man lige svinger rundt, hvis du kommer til at knalde hånden ind i. Ja, det er ikke op med dig, Kenneth. Det var i orden, Bernadette. Fuck, der er mange myg, mand. Eller jeg mener for Søren, der er mange myg, mand. Ej, hvor er det dumt, det her. Endnu et par. Endnu et par. Vi viser banen faktisk, hvordan den skal spilles. Hul 13, 134. Den er sådan set bare lige ud. Oppe over den der gryde der i skoven. Der er OB ude på højre side ved stien. Så lad være med at komme derud. Skal jeg tage den der høje flex måske? Ja, det kunne jeg godt. Altså, det optimale er nok at miste det træ. Ja. Jeg kan godt tage et par derfra. Men prøv, du har ramt træet så. Ja, jeg synes, du var flot ramt. Tak. Jeg har gjort det også en centimeter kortere. Fint. Lige ned i vandet. Yep. Ja. Jo. Flot, Bernhard. Åh, kæft. Jeg tror, jeg har kastet 100 meter næsten med en forhånd for første gang. Pas på, du ikke falder igennem der. Der er en, der har brækket ben og sådan noget ved at jogge igennem den bro der. Og det var endda til, var det ikke til DM, Bernd? Jo, jeg tror faktisk, det var til DM sidste år. Han endte vist nok også med DNF. Ja, og hvis kom rimelig meget til skade. DNF står for Did Not Finish, for dem, der ikke forstår det. Det betyder simpelthen bare udgå. Det er meget normalt, hvis man har brækket ben, tror jeg. Nej, jeg ved ikke, om han har brækket det, men han er i hvert fald kommet til skade. Jeg var ikke selv på kortet, jeg har bare hørt det. Der er ikke noget vand herude længere. Det er kort. Meget kort. Det er okay. Ej, den var helt sikkert gået i. Uff. Nu er tæt på. Hvad var det der, Kenny? Kom igen. Nej, for der bliver spillet dårligt i dag. Kom på. Hvorfor kan jeg potte derudfra, men ikke så? Hold 14. 220 meter fra 5. Det handler bare om at kaste ud og komme til venstre. Spiller vi til venstre eller højre position? Højre, ikke? Okay. Så er det 212. Ja, lidt inside måske. Bernhard, ærligt tag undertakeren, for du vil bare gerne have den knækker ind. Ja, se der. Perfekt. Du skal ikke tro, du ved bedre end mig, Kenny, bare fordi du for en gang skyld er foran. Her går man bare og ryster på hovedet. Det værste er, at han har højst sandsynligt ret. Men det skal fandme ikke hede sig. Kenny, vær sød ved myrerne. Hvad var det for en flip? Ej! Nå. Ja, det er fint, Kenny. Flot kast. Perfekt.
så et kast derfra, og så et par. Det passer mig fint. Nej. Nej, var den inside. Få et godt kick. Ej, hvor vi spiller dårligt i dag, mand. Ja, tak. Ja, tak. Lige ved siden af kom. Godt kast. Flot, Kenny. 3, 4, 5 par. Og par til dig, ikke? Yes! Hold 15. 99 meter. Bare ned i en banan. Til venstre. Ja, det er fint kast. Jeg tror, hvis jeg var dig, så ville jeg prøve at tage op der, ikke? Ja. Og så uden at power den for meget, men undertakeren er sådan relativt flat. Okay. Så den bare popper over, og så bare glider ned. Ja, jeg kan nok ikke spille for eagle her, kan det? Tror jeg ikke. Okay, men jeg tager den bredere ud, så. Jeg lytter til min caddy. Ikke for meget, Annie, husker. Ja. Altså, vinklen er lidt lige meget, når jeg kaster lige ind i træ. Måske bare det samme? Ja, jeg tænker. Ja. Ja. Og flot, det der. Jeg tror, den er rigtig god. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det ville jeg gerne have haft dig. Hvor fanden godt, Kenny? Det ville jeg gerne have haft din eller anden. Så havde der været noget godt på den her runde. Det var skævt. Hvad så? Sådan et stykke for mit hoved. Du lader med at bukke dig, når jeg potter sig. What the fuck? Siger du potter, altså? Det gjorde det også. Jeg sagde, jeg tager lige en til. Jeg ved godt, du er ved at være gammel, og så skal jeg høre apparat med, altså. Og pot. Thank you. Det var så bare et par. Hold 16. Den er 122 meter. Man skal ned til venstre. Par 4. Jeg kommer til at lave en ruller. Sådan her. Det er fint. Ja, det var sgu da helt udmærket. Åh. Stop nu. Flot, Basha. Godt kast, Kenny. Hvor er det skidt, mand. Kan I? Ja. Okay. Papa. Så du fortæller mig, at jeg skal hente 3 strokes på de næste 2 huller. Hul 17. 100 meter par 3. Mandatory forhånd, Bernd. Ja, det kan du sagtens sige. Jeg kan ikke kaste andet. Nope. Okay, så miste 3. Noted. Nej, den blev lidt no-setter, så den skulle være meget god. Jeppe. Det er et tight hul. Det sagde hun også i går. Ja. Ej, okay, hold den lidt længere tid. Var det sold? Nej, men... Hvad? Nej, du var nuke. Nå, for helvede. Ej, det var vildt nok så. Ja, tak, mand. Godt bud, mand. Mus! En boogie til dig, Kenny. Og par til mig. Plus 3, plus 1. 2 strokes på latten. Det kan godt lade sig gøre. Ej, jeg har fået mange mygstik, mand. Det er altså, når man er ude og spille om sommeren, skal man lige huske myggespray. På latten. 62 meter. Den er lige dernede. Rimelig tight med træer, så det handler bare om at komme tæt på. Vi har lavet en gentleman's agreement, vi kaster sådan nogle aspekt 2. Jeg har 2 strokes af hende, så et ace er nok optimalt, men tænker bare en birdie er fint. Første prioriteten er i hvert fald at miste træer. Og ikke kaste ned i jorden.
tror faktisk, det er noget over efter det skæbte. Jeg tror faktisk, det er pot, og det fortjener jeg ikke, men jeg tager det. Ja, det gør du ikke. Ja, det gør jeg i hvert fald heller ikke. Hey. Hold nu kæft. Du skal tænke på, hvis du kun havde gode kast hver eneste gang, så ville det jo ikke være noget vildt. Man er nødt til at have de dårlige kast, for de gode kast er fede. Ej, du er så klog, mand. Ja, lad mig nu finde på en eller anden undskyldning. Det kunne være lidt af et fedt pot, hvis jeg sidder med. Go for it. Åh, heldigvis, mand. Den så lige et sekund rigtig god ud. Godt bud, Kenny. Jeg skal også ud i sådan en Garrett Gerthy Heiser sjask her. Au! Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at kaste med så meget. Ja. Det lader jeg ham om. Hvad går du og jubler for, Kenny? At du har vundet over en krøbling? Jeg vil gerne takke min mor og min far for at lægge hus til bryllupper. Det er rigtigt. Gerne takke Bernhard for at have skadet sin arm. Jeg vil gerne takke Niklas bag kameraet for, ja, for at have været med i film. Det har været tak for det, Niklas. Hyggeligt. Det må så vi gøre igen i dag, når vi spiller lidt bedre. Ja, vi var også lidt tidspræst her det sidste, vi skal hjemme på arbejde nu. Men tillykke med sejren, Kenny. Du tager et par pick 2, så du vinder med 2 strokes, plus 3, plus 1. Jeg beholder bare Bob igen. Var det en Bob-battle, det her? Ja, var det ikke. Nej, det tror jeg ikke, det var. Det tror jeg heller ikke. Husk at like og subscribe. Og sign op til vores e-mails nyhedsbrev. Nej, det har vi ikke. Det, lad være med det. Tak for i dag, og husk at høre jer på det.